ingen grund til overhovedet at være nervøs og skulle tænke, at det er nok ikke godt, eller skal til at træffe en vanskelig beslutning. Det er der sgu ikke noget af. Ingen vanskelig beslutning. Det er alt sammen noget, der er behageligt. Det er noget, der er klar. Der er ingen diskussion om det. Der er venlige stemmer. Og det kan jeg enormt godt lide. Det trives jeg enormt godt ved. Følelsen af, at man faktisk er til stede. Man er kommet på en eller anden måde hjem til et sted. Ja, når jeg siger hjem, så betyder det netop ikke mit eget hjem. Så betyder det et sted, hvor jeg enormt godt kan lide at flytte ind nogle tid, nogle dage. Bare nogle dage. En uge er nok. 3 dage er nok. 2 uger er bedre. Men altså selv 3 dage er godt nok. Og der kan jeg altså nå at koble helt af. Og det er jo ikke så let at opnå. Taget godt smide noget tid væk, uden at det rører ind. Den tager tilbage simpelthen, ved at lade tankerne sådan set bevæge sig igennem kroppen. Man føler, at tankerne de ikke bare går igennem hovedet, men de går igennem kroppen. Det er det nærmeste, man kan komme. En følelse af fred og ro.